Was ist hier? Hier, Daniel. Was geht? Oh nein. Na, wie der Geller ich vorhin hat man Zerbasser. Nein. Der hat die andere. Ja, I tror, det er løgn. Men hun vejer 37,50. 37,50. Se, 50, de 50 gram er blæen. Så det var reelt 37, men så hun altså 150 gram over sin fødselsdag. Det er helt vildt. Hun er 5 dage gammel. Dygtig er du. Wow. Du får i hvert fald masser af mælk. Jeg kunne godt se, at du havde fine kinder. Så bliver vi på igen. Ja, der kommer